Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der har jeg min lillebror og min lillebrors ven Mikkel med på min kanal, og vi skal lave en håndboldchallenge. Og den der taber skal drikke noget vi selv har fundet på. Det er saft, vand, mælk og ristet løg. Så det må være ærgerligt for den der taber. Håber I nyder videoen. Åh, der er mål. 1-0 til min lillebror. Ja, 1-0. Ja. Der står 1-0. Og 2-1-0. Min lillebror, der har 2, jeg har 1. Jeg har 2-2. Og det er den, der først får 5 point. Nej! Det var et lorteskud. Han har 3-3-0 til min lillebror. Det er godt taget. Så er det min lillebror. Der er mål. 4-4-0. Nej! Hvad siger du til den? Det skud? Så har min lillebror 5. Så hvis jeg brænder nu, så har jeg tabt. Men hvis jeg scorer, så må jeg min lillebror i finalen. Så vandt min lillebror. Han er vinderen. Og Mikkel skal drikke den. Sådan. Så er det nu. Så er det endelige tidspunkt. Var du ikke sat ud? Hej jeg sammen igen. Hopper I noget videoen? Og I må gerne give mig et like og subscribe. Tak. Hvis I ikke liker, farvel.